Hør vinden i piletræet synger for dig. Følg nu min stemmes usynlige vej, fra bjerge og dale til det brølende hav. Båret af vindens åndedrag. Det havde været en frygtelig varm sommerdag lige siden solopgangen. Alle ledte efter en kølig, skyggefuld plet ved floden, men den slags steder var svære at finde, hvis man ikke lige kendte dem. Et sted i skoven lå et dådyr stille og ventede på nattens kølighed, men det var umuligt at få øje på dyret. Også fuglene havde gemt sig og var ikke til at få øje på mellem sivene eller under trætoppene. Den højeste lyd kom fra insekternes summen og brummen. De havde for travlt til at lade sig forstyrre af varmen. I skyggen af piletræets hængende grene nede i vandet var der kølige, mørke hulninger, hvor fiskene stod på lur eller smuttede rundt. Men de dyr, som ikke normalt levede i floden, og især dem, der boede under jorden, havde det skrækkeligt på sådan en varm dag. Muldvarp havde prøvet at køle sig lidt af med koldt ingefærøl indvendigt og vådt tøj udvendigt, men det hjalp ikke meget. Solen var ved at gå ned, men det var stadig for varmt at gå indendørs, så Muldvarp sad ved flodbredden og tænkte på sit lille hus under jorden og glædede sig til aftens kølighed. Rotte og odder havde siddet og fisket hele eftermiddagen uden at fange noget, hvilket også er den bedste måde at fiske på. Men Portly syntes, det var kedeligt. Gå nu ikke for langt væk, Portly. Nå, jeg må nok også hellere se at komme hjem igen. Muldvarp venter mig snart tilbage. Ja, jeg lovede også at komme tidligt hjem i dag. Portly! Portly! Herlig kølighed. Må ikke vi skulle tænke på at få noget at spise? Hvad med lidt ingefærøl, mens vi tænker? Det siger jeg sandelig ikke nej til. Det var sært. Der kommer odder. Jeg er da vel ikke kommet til at tage noget af hans fiskegrej med mig. Rotte? Mulle, er Portly her? Portly? Jeg kan ikke finde ham. Jeg troede, han måske var gået herhen. Jeg har ikke set ham, men jeg har vist sovet lidt indimellem. Men hvis Portly havde været her, så havde han vækket mig, for han elsker ingefærøl. Ja, det gør han. Nå, så er han nok gået en tur. Jeg prøver at lede. Bare han dog ikke er kommet noget til. Det ville være forfærdeligt. Han er nok ikke kommet noget til. Du ved da, at Portly altid farer rundt og bliver væk, og så dukker op igen. Der er aldrig sket ham noget. Hvad er det? Hurtigt, gem dig. Hvad er det? Kom nu, hurtigt. Kom nu. Kom. Hvad var det, Rotte? Jeg har hørt det en gang før. En odderjagt. Vil de da slå dig ihjel? Odder skal nok klare sig. Han kan sagtens slippe fra dem, men... Portly! Vi skulle måske gå ind og få noget at spise. Ja, jeg er nu ikke rigtig sulten. Det er jeg nu heller ikke. Ikke før jeg ved, om lille Portly er i sikkerhed. Hør her. Skal jeg ikke lige gå hen til odder og se... Jeg kan ikke finde Portly nogen steder.
Kære venner, vi ved alle, hvorfor vi er samlet her. Vi skal finde unge Portly. Portly er en fremragende lille fyr. Så velopdragende og nysgerrig. Altid glad for at blive budt på et glas ingefærøl. Alle her omkring kender og holder af Portly. Ligesom de holder af hans far. Odder er en storartet fyr, meget respektabel. Vi må jo håbe, at den lille fyr stadig er. Vi må håbe, at han har gået en tur og faret vild, og så måske møder han et dyr, der kan følge ham hjem. I hvert fald kender vi ingen, der vil gøre ham ondt. Tusse, har du et kort? Ja, selvfølgelig. Her er det. Lad os se. Altså. Nej. Altså, øjeblik. Ja, det er på hovedet. Hør. Altså, der. Portly er sidst blevet set her. Hvis han slap væk, hvis han ikke, kan han være hvor som helst imellem her og der. Jeg foreslår, at vi 4 dækker dette område og spørger alle de dyr, vi møder, om de har set ham. Det er en god idé, Grævling. Jeg tager båden og roer op ad floden. Ja, og så kører jeg bilen langs med floden og... Nej, Tusse, du vil gå ned langs floden. Jeg kunne komme længere rundt i min bil. Måske. Men du kan ikke spørge nogen om noget, når du ligger med hovedet ned ad en vejgrøft. Hør, sig mig! For Portlys skyld, Tusse. Hvor? Jo, ja da. Jeg synes nu... Så er det en aftale. Mulle, du undersøger området omkring dit hus, og jeg selv leder i vildskoven. Vildskoven? Det vil tage flere dage. Skulle jeg? Skulle jeg? Lad hellere være. Nej tak, Mulle. Det er et stort område, men jeg må gøre det så godt jeg kan. Goddag, herr Grævling. Hvad foregår her? Rigsrådet måske? Sig mig, hvad laver du egentlig her? Hvordan kom du ind? Fordøren stod åben, ikke? Nej, det... Vi hørte, I ledte efter unge Portly. Nå, og hvad så? Hold mund. Tja, han er jo en sød lille fyr, ham Portly. Han er helt i orden. Han kommer tit ind i skoven. Jeg har selv en dreng, og ham og så Portly plejer at lege sammen og sådan, men skulle ikke tro, han var, altså, en af snobberne. Så hvis vi kan hjælpe på nogen måde, så skal I bare... Du tror måske, vi vil have hjælp fra væsner. Stille, Tusser. Ser de, herr Grævling? Vi er måske nok lidt drillesyge, men vi er ikke altid ondskabsfulde. Så hvis... Altså, jeg mener bare, vi... Det skal være os en ære at tage imod jeres hjælp. Og så gik alle i gang med at lede efter Portly langs flodbredden og i vildskoven, mens det begyndte at blive mørkt. Men da natten faldt på, var Portly ikke blevet fundet. Odder? Intet spor. Han er ikke kommet, og jeg har spurgt alle dem, jeg kender. Kære Odder, hør, tag du et stykke lækkert smørbrød. Der er sardiner på denne her. Jeg går hen til det sted. Det der, hvor vi var i eftermiddag. Der, hvor han lærte at svømme. Han kan lide det sted. Hvis han kommer igen, så er det dertil. Men Odder, kære ven. Jeg vil vente der i nat. Bare for tilfældet. I forstår nok. Der er ikke mere, vi kan gøre i nat. Tak for jeres hjælp, væsler. Selv tak, herr Grævling. Vi går i gang igen, så snart det bliver lyst. Nu må vi hellere se at få noget søvn. Jeg kunne i hvert fald godt trænge til en lur. Vi kan da ikke bare gå i seng, mens stakkels Portly... Hvis han stadig lever.
Jeg tvivler meget. Næh, hør! Grævling! Grævling, sig ikke det. Hvis han blev skræmt af jagten og bare løb sin vej og for vild, så vil han være 13 uger og have lagt sig til at sove. Vi leder igen i morgen. Rotte? Jeg kan simpelthen ikke bare gå ind og sove uden at gøre noget, selvom der ikke ser ud til at være noget at gøre. Netop hvad jeg selv tænkte. Skal vi ikke tage båden og ro op ad floden? Jo, kunne vi? Vi kan lede så godt vi kan. Det er i hvert fald bedre end gå i seng og gøre ingenting. Bestemt. Det er det. Det er alligevel ikke til at sove. Se, hvor fuldmånen lyser for os. Vent lidt. Se der. Hvad er det derovre? Nå, det er bare et stykke drivtømmer. Der er noget lavt vand derovre. Skal vi prøve at se der? Portly? Portly? Portly! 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 Portly? Jeg vidste da ikke, der var en ø her. Nej, vi kommer her jo aldrig. Jeg ved ikke hvorfor. Hvor er stille. Og dog er det næsten daggry. Det er sært, at fuglen ikke er begyndt at synge. Shh! Hørte du noget? Kun vinden i siven. Nej, det er noget andet. Hør! Du må da kunne høre det nu. Muldvarp lyttede intenst. Så hørte han musikken. Ganske svagt i vinden. Nu kan jeg høre det, Rotte. Musikken. Vi må hen til musikken. Med et lød der også en stemme. En stemme begyndte at hviske i vinden. Hvis I kendte min vældige herlighed, blev jeg for jer en besværlighed. Derfor ser I mig kun midt i farens stund, og så skal I atter glemme, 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 glemme. Rotte, jeg er bange. Nej, ikke bange. Noget andet, men ikke bange. Kom. Når dyr er fanget og lider, jeg fjerner de fælder, som bider, så kan det godt ske, at I får mig at se. Men så vil I atter glemme, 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 glemme. Hvad må det er? Aner det ikke? De sårede dyr, jeg forbinder. De vildfarne smådyr, jeg finder. Jeg er overalt, hvor der råbes gevalt. Men straks vil I atter glemme, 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 glemme.
Hvad var det? Jeg ved det ikke. Ligesom om det var bestemt for os. Jeg har hørt, at der er noget eller nogen, der tager sig af dyr, der er i fare. Men se. Der er Portly. Han ligger bare der. Der under den gamle statue. Sund og rask, som om han lå i sin fars arm. Hvor utroligt. Portly, vågn op, du lille kære fyr. Rotte? Goddag, herr Mulle. Hvor er han? Hvem? Jeg får væk. Og så var der en masse larm, og jeg var bange. Så løb jeg væk, og så kom han. Du har drømt, lille ven. Jamen, hvor er han? Kom nu, Portly. Du skal jo hjem til din far igen, ikke? Og så skal du ud og sejle i Rottes båd. Jamen, jo da. Går vi nu? Det gør vi, ja. Far! Portly! Portly! Hvor har du været? Far! Portly! Portly, hvor var du henne? Portly! Var det en drøm, Rotte? Det var som en drøm, og dog ikke helt. Jeg er frygtelig træt. Nej, ikke frygtelig. Behageligt træt, som når der er sket noget rart, og man kan gå i seng. Det er sært, Mulle. Jeg har det lige sådan. Er det ikke dejligt igen at mærke solen give varme i kroppen, mens vinden visker i silene? Det er næsten som musik. Fjern musik. Og så faldt de i søvn. For det var den gave, han kunne give dem, at glemme. Når de vågnede, ville de være glade og lette om hjertet som før, som om de slet ikke havde set fløjtespilleren ved morgenrødens port, og som om hans stemme ikke havde været andet end vinden i piletræerne. I drømmene spinder vi sølvtråd og guld. Vi finder skatte i fortidens muld. Vi digter, vi